Som noget helt nyt har alle med UC Plus nu altid fri adgang til 100 fede film. Og vi skifter selvfølgelig filmene ud løbende. Bestil UC Plus nu for kun 89 kroner om måneden. Se mere og deltag i vores konkurrence på uc.dk. Så får du mere ud af skærmen. Can we turn the AC up? I'm dying back here. It's on. Can't you feel it? Can you feel that? Oh. Jeff, eat a Snickers, please. Why? Every time you get hungry, you turn into a diva. A diva? Yes, a diva. Okay. Thank you. Better? You're not you when you're hungry. Snickers. Better. Packed with peanuts. Danmarks premiere. Ny Avio. Testet som den sikreste bil i sin klasse. Ny fra Nivea. Pure Natural Anti-Rynkepleje. Naturens egne kræfter imod rynker. En creme med borekstrakt og arganolie, der synligt reducerer dine rynker. Er 95% naturlig oprindelse. Din hud vil se yngre og sundere ud med Nivea Pure Natural. Nivea. 100 års hudpleje for livet. Nu kan du vælge naturlig ansigtspleje specielt til din hudtype eller din alder. Vil du have ro? Støjreducerende massivdør fra Sweetheart Jeldwan fra kun 6,79. Husk, vi har prisgaranti og faste lave ekstra små priser på massevis af varer. XL Byg, så er du godt i gang. Kindermælkesnitte er helt uden farvestoffer og konserveringsmidler. Kindermælkesnitte. Alle knep gælder. Hey gutter, har I hørt, at Sette Bilsa er blevet kåret som en af de mest fejlfri minibiler nogensinde? Hvad har du regnet med? Det er da fordi, de andre minibiler ikke er designet i Barcelona. Kan der ikke få ind i sin mini-hjernedift, de ser der tysk kvalitet? Sette Bilsa er kåret som en af de mest fejlfri minibiler nogensinde. Og nu har Sette ovenikøbet sat priserne ned. Sært. Ej, galamba! Vi har åbnet en discountbutik inden i Superbest, og åbningsfesten fortsætter med to danske wienersnitzler eller steaks for kun 49,95. Der er guld tæmost til 24,95 per halve kilo, og Flensted ovnklare kartofler til en tier, og der er flydende Ariel for kun 19,95. Tre tilbyder nu Danmarks billigste iPhone. Du kan få den for kun 1 krone med 3 max. Køb den fantastiske iPhone 3GS i 3-butikken, på 3.dk eller i Fona. 3. Et netværk til forskel. Når jeg laver mad, så bruger jeg meget gerne det bedste råvarer fra hele verden. Særlig olien er vigtig. Olie 4 er rigtig god til stegning, fordi den udnytter det bedste for 4 olier. Bokes Middelhavsolier. Din hverdagsolie. Sol. Enkel tilberedning. Bedre smag i dit køkken. Hos Carepoint er det fyraften, og her sker der noget mystisk. Og så sagde han, at jeg skulle skifte tandrem. Åh, det kender jeg godt. Det kan bare herrenas. Ja, vi mødes jo her i Smask hver tirsdag. De er langt nede. De bliver så lette, når de finder ud af, at de ikke behøver at vide alt om bilen. Det kan de trygt overlade til os i Carepoint. Tak for i aften, gutter. Prøv nu at komme godt hjem, ikke? Carepoint. Her mødes mennesker og biler. Alle børn er unikke. Derfor har vores jeans regulerbare talje. Kom ind til Name It og find jeans fra størrelse 0 til 12 år. Jeans 129,95. Name It. Skræddersyet til børn igennem 25 år. Hver dag i mine saloner møder jeg kvinder, som vil have hårpleje, der ikke tynger håret.
Min løsning? Min Expert Moisture Shampoo uden silikone og med aloe vera. Optimal pleje og næring til håret uden at tynge. Glansfuldt, silkeblødt, pleje og næring uden at tynge. Som altid, stor størrelse til lille pris. Fra en provor, professionelt resultat til en fordelagtig pris. Professionelle stylingprodukter til en fordelagtig pris. Nu i detailhandlen. We are, yes, man. Can you work on Sunday? Yes, boss. Can you go shopping with me? Yes, yes. What do you want? Love, money, power? How many yeses did you say? Let's repeat together. I am a yes man. In your life, all you do is say yes. But have you ever tried to say no? Sig nej til konformitet og vanetænkning. Oplev en bil, der skiller sig. Med KUAUrval.dk. Med KUAUrval, fordi mennesker betyder alt. Skal din virksomheds nye teleløsning være magen til dem, vi leverer til tusinder af andre danske virksomheder, eller noget helt for sig selv? Vi finder ud af, om din forretning har brug for en klassisk løsning, eller kræver det nyeste nye. Du bliver ikke forlovet med én teknologi eller én platform. Og uanset om din løsning skal være nede på jorden, eller hostet oppe i skyen, får du den, du har brug for. 73% af alle danske virksomheder er kunder hos os, fordi de har...